Hej og velkommen til den her video. I dag har vi på en måde gjort ligesom Armin i Skedelsko, hvor vi laver nogle fodboldtricks, hvor Mara han skal komme forbi mig. Og lad os bare se at komme i gang. Okay, Mara, du skal også der. Okay. Ui. Okay. Og nu kommer næste. Ja. Shit. Og nu kommer den næste. Ui, Lille. Det kan jeg faktisk ikke sige. Ui. Okay, han kom forbi mig igen. Ui, nej, for helvede, mand. Okay. Ja. Marker. Shit, du rendte telefonen. Ups. Undskyld. Slap af, siger jeg for shit. Sådan der. Nu er det min tur, hvor jeg skal prøve at komme forbi Mara. Okay, jeg starter med at gøre sådan her. Shit. Okay, næste måde. Jeg tror nok bare, vi laver 2 til, og så slutter vi videoen. Sådan der. Kom forbi ham. Jeg synes sgu da også lave nogle flere. Hvad? Altså, jeg skal nogle flere. Okay. Så laver jeg meget nogle flere. Okay. Selvfølgelig, det er jeg god til. Okay. Næste. Nej. Ui. Vandmand. Olie, vandmand. Okay, nu er Maras tur til... Nu er Maras tur til at komme forbi mig. Shit. Han slår verdensrekorden. Han gør det stadigvæk nu. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 63 kom han op på. Jeg kommer op på 64. Ja, 64. Hvad fanden skal der ske? Slap af. Du skal ikke ramme kameraet. Og det var så den her video. Håber I giver den et like og abonner, hvis vi kommer op på 25 abonnenter eller 30. Som mig og Mara. Vi vil lave en til video, hvor han kommer hjem hos mig. Og så finder vi på noget sjovt at lave, hvor min lille søster laver nogle drinks til mig og Mara. Vi ses. Hej.